Vores fødevarer indeholder mange vigtige næringsstoffer. Desværre kan de også indeholde skadelige stoffer. Danmark er heldigvis kendt for et højt niveau af fødevaresikkerhed. Det skyldes blandt andet den europæiske fødevaresikkerhedsautoritet EFSA og DTU Fødevareinstituttets risikovurderinger, som giver myndigheder og politikere mulighed for at gå ind og håndtere, hvis der er en mulig risiko. Samtidig kan den danske fødevareindustri bruge den viden og de rammer, som bliver sat fra den forskning og rådgivning, som DTU Fødevareinstituttet kommer med, til at lave de bedst mulige produkter, som er sunde, sikre og bæredygtige. I Danmark har vi en tydelig adskillelse mellem dem, der vurderer risici, og dem, der håndterer risici. På DTU Fødevareinstituttet vurderer vi risiciene, og derfor bliver vores vurderinger set som specielt troværdige. DTU Fødevareinstituttet leverer rådgivning både til nationale og internationale myndigheder. I Danmark er det Fødevarestyrelsen og Miljøstyrelsen, internationale EFSA, ECHA, OECD og WHO. Når vi vurderer et kemisk stof, så er der to dele i det. Der er eksponeringsdelen, bliver vi udsat for et kemisk stof, og der er farevurderingen, hvor giftigt kunne et kemisk stof være. Og hvis vi tager farevurderingen først, så kan vi undersøge det på mange forskellige måder. Vi får i stigende omfang prøver fra mennesker, hvor vi går ind og kigger på det, men vi undersøger det også i dyreforsøg, celleforsøg og computermodeller. Hvis jeg tager det med computermodellerne først, så går vi ud fra en kemisk struktur og siger, at den her kemiske struktur på et stof, som vi ikke kender effekten af, ligner kemiske strukturer for andre stoffer, hvor vi kender effekterne. Så kan vi lave rigtig mange forskellige computermodeller og forudsige, hvad kunne effekterne af det her stof være. Det kalder vi Q-size. Vi har cellemodeller, hvor vi går ind og kigger på enkelte mekanismer, og derudfra kan forudsige, hvad kunne de her stoffer have af effekter i mennesker. I dyreforsøg giver vi også nogle af de her stoffer, og ud fra de effekter, vi så ser, der går vi ind og siger, kunne de her effekter også ses i mennesker, og hvornår ser vi ikke effekter i dyr, og hvornår kunne det være sikkert for mennesker at indtage de her stoffer. Så det gør hele farevurderingen, altså hvor giftigt kan et stof være. Så er der eksponeringen, og der ligger også rigtig meget forskning i det, hvor vi forsker i, hvad spiser danskerne i kostundersøgelser, vi forsker i, hvad er der af kemikalier i de fødevarer, og så kan vi sammenholde det og sige, hvor meget indtager vi via fødevarene af de her kemikalier. Og samlet laver vi så en risikovurdering, som er baseret på, hvor meget udsættes vi for, og hvor farligt kan det her stof være. DTU Fødevareinstituttet har lavet risikovurderinger for en lang række kemiske stoffer, mikroorganismer og produktionshjælpemidler. Og DTU Fødevareinstituttets arbejde med risikovurderinger er med til, at danskerne har sunde, sikre og bæredygtige fødevarer.